Okay, vi er klar med repo. Nu er vi nået til map 3. Eller level 3. Vi er klar 200 levels. Og undskyld for det grove sprog, men det er altså... Det er lidt svært at styre, hvad de siger. Hvorfor fanden har I bare taget en dør? Det er bare sådan en dør. Og den tager man en dør. Hvordan kan man det? Øj. Oh. Ups. Kan jeg ikke åbne den her? Ej, drenge, hallo, drenge, en eller anden, kom lige herover, der er volder mange ting herover. Så tager jeg også den der nu. Okay. Det er ham der, den blinde mand. Okay, nu skal jeg lige vise jer, hvordan man kukker en blind mand. Ja, det kan godt lyde lidt fedt. Så. Jeg kan ikke forstå det. Hallo. Der er en rød ballon på Pennywise. Ja. Jeg går bare væk, så får de lov til at være sammen med ham den blinde. Så tager jeg tingene. Nice. De dør alle sammen sikkert. Jeg kan lidt mærke det i jorden, når ham der skyder. Er der nogle ting her? Oh my god, ja, fuck det. 1700 her. Fucking ting. Oh, sorry. En tentakel. Nice. Hvad fanden er det her? Wurst. En pøls. Nej, forkert vej. Love potion. Confirm this potion is beautiful. Fanden er det? This potion is overwhelmingly warm. Hvad fuck er det? Ad, gå væk. Gå væk. Hey, drenge! Hvad er det næste, du lagde? Hvad død eller? Nej! Nu kæft, James. Nej! Okay, nå. Ja. Oh my god, så kom Kender du ikke sygt? Hvad? Ej. Hvad der blaster her, I kan? Øj, der er en sniper! Jeg ved ikke, hvad der skete. Fuck, det larmer det her. Det er det heldigvis, men I får det så. Sygt, det er dig, der ser du filmet. Ja, men det er stadig for højt. Jeg har skruet ellers sådan næsten helt ned på 0. Det er stadig fucking højt. Det er sådan helt crazy. Nå, dreng, jeg er nødt til at smutte nu. Vi ses. Nej. Ja, hej. Fucking lortundskyldning til, jeg ikke har givet mere.